Bagklog på P1. Hertil og lige lidt længere. Nu er det blevet tid til at udskamme de uvaccinerede. Når der er den stigning i smitten, der er nu, så er det fordi, der er en lille gruppe, der ikke spiller efter de spilleregler. Man bliver nødt til at spille efter, når der er en pandemi. Og derfor kan vi, altså i aften siger vi det meget tydeligt og meget kraftigt. Der er ikke nogen undskyldning for ikke at blive vaccineret, og man bærer et stort ansvar. Nu går vi altså efter de uvaccinerede, kan jeg forstå. Det her, det handler om at presse folk, der forskellige årsager ikke vil tage vaccinen, til at gøre det alligevel ved at gøre deres liv rigtig surt. Nå, men for at minde alle jer og med hytyvene og faklerne om, hvor kompliceret det her spørgsmål er, så har vi faktisk sat en virolog til at forklare jer. Og det har vi ikke gjort, fordi vi vil have til at mene noget bestemt om vacciner. Det må alle selv tage stilling til. Men I skal skulle forstå og respektere, hvor usikkert og kompliceret hele det her vaccinespørgsmål er. Og du skal forstå, at hvis du mener alle dem, der ikke mener det samme som dig, idioter, så er det sådan set dig, der er en idiot. Den her polarisering i debatten, mange af jer deltager i, den er ganske enkelt i orden. Og det interview, jeg spiller nu, det er med Christine Stabel-Bind. Hun er professor i global sundhed ved Syddansk Universitet, og hun har masser af års international erfaring med at forske i gavn af vacciner i forskellige befolkningsgrupper. Og så er hun en af dem, der ved mest om vacciner i Danmark. Det her interview, det tager 7 stive minutter. Det er kompliceret stof, så lyt godt efter. Hun starter lige med at forklare, hvad er forskellen på en almindelig vaccine og den nyudviklede mRNA-vaccine, som er den type, vi alle sammen får mod corona. En almindelig vaccine, det er noget, der indeholder sygdomsorganismen enten i en levende svækket form eller i en inaktiveret form, eller også dele af eller faktisk produkter af sygdomsorganismen. Og ved at indgive dem i kroppen, så kan man træne immunsystemet i at genkende sygdomsorganismen, så det er beredt og reagerer adekvat, når det så møder den rigtige sygdomsorganisme. En mRNA-vaccine er fundamentalt anderledes på den måde, at den lader kroppen selv producere en del af sygdomsorganismen, som immunsystemet så kan se og genkende og på den måde berede sig på at møde. Så kroppen reagerer ikke bare på sygdommen, den producerer faktisk en del af sygdommen selv? Ja. Jeg ved godt, det har været brugt før, men det er en relativt eller ret ny approach, ikke? Jo, det er noget, man har brugt eksperimentelt i forhold til sådan noget som cancer og immunterapi osv. Det er også i sin borden i forhold til infektionssygdomme, men det har slet ikke været brugt på den skala, som vi ser det nu. Det lyder som en radikal anderledes måde at producere vacciner på, som gør noget helt andet end det, vi er vant til. Er der nogen som helst, der kan, på nogen måde kan overskue konsekvensen af, hvad langtidseffekterne er på kroppen af det? Nej, det vil jeg sige, der ikke er. Altså, det er en ny type vaccine, som blev reviewet, for eksempel et stort review i Nature i 2014, hvor man oplegner selvfølgelig en hel masse safety issues og blandt andet ting omkring autoimmunitet. Altså det, at kroppen bliver trigget til at reagere på sig selv som en mulig konsekvens af at bruge gentagne mRNA-vacciner. Det er jo noget, som vi ikke har nogen klarhed over på nuværende tidspunkt i forhold til de nye vacciner. Det er mange ting på den lange bane, som vi ikke ved noget om. Hvad kan man forestille sig, at der kunne være af langtidseffekter af det her? Kan der også være bivirkninger, der først viser sig langt ned ad vejen, og derfor er sværere at forbinde med vaccinen? Ja. Det er sådan, at vi jo meget tit hører, at stort set alle bivirkninger optræder inden for de første 6 uger, og derfor er fokus på bivirkningsopfølgningen i de her kliniske afprøvninger, der ligger forud for, at en vaccine bliver godkendt, den er typisk kun af nogle få ugers varighed, når det gælder sådan indrapportering af bivirkninger på nær, hvis det drejer sig om det, der hedder alvorlige bivirkninger. Der er 2 aspekter her, jeg godt kunne tænke mig at fremhæve. Det ene aspekt er, at vacciner godt kan inducere sjældne, men alvorlige bivirkninger, som først dukker op senere hen. Og det så vi fx med svineinfluenza-vaccinen, som blev givet i 2009 mod svineinfluenza, som viste sig på den lange bane at være forbundet med en sjælden, men meget alvorlig bivirkning, som hedder narkolepsi, sådan en sovesygdom, som er meget svært invaliderende. Det er jo ikke noget, man opdager i løbet af de første 6 uger, efter at en vaccine er indgivet. Den anden form for bivirkninger, som vores forskning har peget på, det er, at vacciner kan påvirke det generelle immunsystem og dets evne til at reagere på andre infektioner. Og det kan det gøre på en meget gavnlig måde, så nogle vacciner, de stimulerer som en immunforsvar, så de bliver bedre til at forsvare sig ikke bare mod vaccinesygdomme, men faktisk mod en lang række sygdomme. Men andre vaccinetyper, de kan faktisk gå ind og
give beskyttelse mod vaccinesygdomme, men den kommer med den pris, at man bliver lidt dårligere til at forsvare sig mod andre infektionssygdomme. Man kan sige, at immunsystemets opmærksomhed er så lidt misdirigeret væk fra de andre sygdomme, man kunne møde, de andre infektioner, man kunne møde. Og den form for viden, den viden, vi har bragt på bordet her, og som også nu er understøttet af en hel masse andre studier, den er faktisk ikke indbygget den måde, vi tester vacciner på. Så vacciner bliver, som det er nu, ikke testet for deres effekt på andre infektionssygdomme. Så med det snævre fokus på kortvarige bivirkninger, så er der risiko for, at man overser både de sjældne, alvorlige bivirkninger, som f.eks. autoimmunsygdomme, og også risikoen for, at man overser, hvis vaccinen har effekten på risiko for andre infektionssygdomme. Så er det også vigtigt at sige, at efter en vaccine bliver bragt på markedet, så er der jo selvfølgelig rigtig mange måder at fortsætte med at monitorere sikkerheden på. Og der bliver jo lavet den slags studier, som så typisk kan opfange, hvis der er en overrepræsentation. Men så snart vi bevæger os væk fra de kliniske afprøvninger, så snart en vaccine er godkendt, så bliver det lidt mere kompliceret. Kunne man forestille sig, at mRNA-vacciner har et fuldstændig anderledes bivirkningsbillede end traditionelle vacciner? Ja, det kan man godt. Det kan man godt, fordi de bringer sygdomsorganismen ind og sætter den uden på vores egne celler, så at sige. Så det er en ny teknologi. Vaccinerne har i dyrestudier og i cancerbehandlingsstudier givet nogle flag i form af nogle advarselstegn om, at vaccinerne kunne inducere sygdomsprocesser i kroppen. Så det kan man bestemt ikke udelukke. Og kunne man forestille sig, at disse bivirkninger, du taler om, der først viser sig langt ned ad vejen? Ja, det kan man. Altså hvis det er autoimmunitet og cancer, vi snakker om, så kan de vise sig langt ned ad vejen. Så galt behøver det selvfølgelig ikke gå, men pointen er, at vi aner det ikke. Så galt behøver det overhovedet ikke at gå. Og man kan sige, at der er måske en smule beroligelse at hente i det faktum, at vaccinernes effekt på beskyttelsen mod SARS-CoV-2 faktisk er ret begrænset. Den er jo ikke særlig langvarig, og det tyder jo ikke på, at der er en særlig langvarig påvirkning af kroppen. Og det kunne man jo måske, hvis man tager de positive briller på at sige, så er der måske heller ikke så stor en risiko for de her alvorligere bivirkninger. Når du som forsker følger debatten og ser Søren Brostrøm og alle mulige andre officielle repræsentanter stå og sige, de her vacciner kan du roligt tage, for de er sikre. Hvad tænker du så? Så tænker jeg med baggrund i vores forskning, at det vil jeg nok ikke sige med så stor en skråsikkerhed, fordi det har været tilfældet, at man har bragt vacciner på markedet, som man har sagt det om, og som efterfølgende har vist sig at være forbundet med alvorlig sygdom, eller sågar også øget dødelighed. Så det er ikke nogen garanti, at en vaccine er godkendt af myndighederne og bliver anbefalet. Det er ikke nogen garanti for, at den ikke kan have alvorlige bivirkninger. Jeg vil slet ikke sige det, tror jeg faktisk, fordi vi har haft så kort en opfølgning, som vi har af vaccinerne. Det, der er interessant, det er jo, at i og med, at de hedder vacciner, så lukrerer mRNA-vaccinerne måske en smule på den grundfølelse, jeg tror, vi alle sammen har, at vacciner er noget godt. Så når man hører ordet vaccine, så tænker man, at det må simpelthen være sikkert og effektivt og godt. Og det er jo også det, der har ført til, at nogle folk er hoppet ind i den her debat og skælder ud på dem, som er nervøse over for vaccinerne og siger, at I er antivaxere. Og det mener jeg jo sådan er lidt misforstået, fordi vi har lavet noget, der er rigtig farligt, hvis vi giver en blåstempling af alt, der hedder vaccine, og siger, at det er hævet over kritik, og hvis man kritiserer det, er man mod vacciner. Deltager vi alle sammen i verdenshistoriens største medicinske eksperiment i øjeblikket? Ja. Og vi har som sagt ikke lavet det her interview med Christine Stabel-Bind, som er altså en af Danmarks førende vaccineforskere, for at få dig til at mene noget bestemt om vacciner. Vi har lavet det for at få dig til at forstå, at det her faktisk er et dybt kompliceret emne med en masse gråzoner, som gør, at du skal respektere folk, der mener noget andet, end du selv gør. Og vi skal holde op med at udskamme hinanden, og så skal vi give plads til nuancerne og gråzonerne, fordi de er altså uanset, hvor meget man prøver at tale det her væk.